sådan. Altså tilbage. Og en af tiden, undervejs, og i høj fart, svenskeren. Og slå spejret væk. Ja, den kamp, der ligger lige på midten lige nu. Ja, det er det. De får ikke tid til at og køre bolden op i rundt Brøndby her. Det må man sige, det gør sig lige, hvor svært for Brøndby at få spil til at hænge sammen. Rodic. Ja, det er nu præcis aflevering. Det er sådan et medbold ind imod Rochester og også Rosgaard og Vich. Skal fakta, så er der arbejde med. Tendens til at sparke langt hele tiden. Så en lang aflevering. Højnov, der læser det der rigtigt. Derfor, jeg tror ikke, Hermansson, han har lagt mærke til, at Rodic han var så tæt på. Jeg har slet ikke lagt mærke til Rykker. Diskussioner nede på Silkeborg-bænken imellem Peter Sørensen og Peter Knudsen. Hvad skal der ske? Gustav Nilsson har de siddet derude, lejesvenden for Brøndby, hvis de skal smide en angriber ind. Han er også i fuld gang med at varme op dernede, 2 meter-manden. Er det Gabriel Vilcek? Peter den der til. Har de mulighed for at få ind, tror jeg igen, Peter Friis. Stor forudsenhed. Skulle vi ikke lige skynde os at komme ned på sidelinjen, fordi Jokke Bollsen er klar med Martin Rechov. Nå, men måske det er sådan en af de friske 8'er i spil. Jeg synes, det er rigtigt, hvad du siger. Vi mangler lidt energi i vores afleveringer, sidder ikke helt, og Silkeborg er lidt for meget ind i kampen. Så vi skal vende på. Jeg er ingen tvivl om det, så vi prøver at lave en udskiftning snart, tror jeg, for at bringe noget energi ind. Ja, det er hurtigt. Der skyder sig der anden ting. Nu går jeg der med Anthony i jorden. Men I mangler noget energi, siger jeg allerede. Og det er også rigtigt. Og se på slutningen af den. Se, ham der bruger det, han har energi, det er jo Lasse Wien. Som jeg synes, at de sidste 4-5 gange, han har haft bolden, har han spildt den væk. Kasper Fischer. I glemmer os lidt at gøre, lade bolden gøre arbejde. Kasper Fisker var op for Brøndby som mulighed, der kan komme ind. Selvfølgelig også Kevin Mensah i gang dernede. Der er også navnet Andreas Brugs. Ja, de kommer ikke med i presset heller, Brøndby-spillerne. De er også ved at være mærket af, at det har været varmt. Gustav Nilsson, kunne vi se, skal ind fra Silkeborg. Inden så længe, og det er vel også det rigtige tidspunkt at få armbragt ind på en høj angriber, der kan sparke bolden op efter stil. Ja, for det bliver også en af løsningsmodellerne til sidst, at man er nødt til at få bragt bolden op i nærheden af Brøndbys felt. Den har stort set ikke været farlig her i anden halvleg. Og Rochester og Anders Madsen, som ligger inde i feltet. Og de vinder altså ikke hovedspilskøllerne. Ja, det er Rodic. Sætter bolden under fodsolen. Det er meget godt. Det kan få lavet det her. Rodic med afslutning, og så er Madsen i anden omgang. Hvor er det tæt på? Hvor er det fremragende lavet? Jeg bliver Dimir og Rodic. Ja, det er det. Han får også lov. Men Alexander Thorvig er der ved at eksplodere lidt på sin linje.
Og den her afslutning her fra Magnus Madsen, den var der ikke mange centimeter. Ja, det er Savin, der står nede på sidelinjen og får nærmest en skolemester samtale med sin træner, Alexander Zorniger. Der vil skære klart selv og ryste lidt på hovedet. Og er blevet udskiftet. Ja, man kan også sige, at skulle han gå all in på et tidspunkt til Peter Sørensen, så var det måske, som du sagde, at spille med en tremand forsvar, så spille med to mand helt fra top. Det er klart til, og så Gustav Nielsen. Der skylder sig komme ned på sidelinjen, ned til Joachim Boldsen. Gustav Nielsen ind. Er det her det sidste skud all in, eller hvad er det sidste ting, du går ud for? Det går ud på, at vi skal lave et mål, som vi kan få forlænge kampen lidt, og det kunne Gustav godt være mulighed for. Ja, den havde vi nok også regnet ud, Stig, at det var det, det gik ud på, men sådan lidt mere konkret. Hvad tror du, de gør nu, hvor Gustav Nielsen er kommet ind? Ja, jeg tror, at man bringer dem i fældet, eller forsøger på at bringe dem i fældet, selvfølgelig. Chipping kender sådan set heller ikke så meget at sige til. Han har været undervejs hele aftenen, men nu bliver han pillet ud. En med en anden dur selv kanin, der står her. Kasper Fisker. Det er en god mand at kunne sætte ind. Ja, det er det. Der er kilometer af benene med ham. Også det der med at holde på bolden og spille på det rigtige tidspunkt. Det har lige manglet her i de sidste 25 minutter. Og Brøndby. Ja, det er Nielsen, der jagter den der. Også flot med sig, det er smart. Jørgen Nielsen, og så skal han gøre mål der. I anden omgang, Magnus Madsen, de bliver ikke større. Nej, det gør det ikke. Peter Sørensen, det er for okay. Vi er i dag 31.027 tilskuere. Det er det samme. Her får vi ud af et bundfuld, og så der Madsen, der bolden kommer i fældet, og den her. Det er Magnus Madsen selvfølgelig scoret på. Jeg har selv Peter Lugtum, ja, det er det. Spørgsmålet er, om der er holdt på bolden fra Gustav Nielsen. Bliver lidt befippet. Ja, der. Ja, det gør Borg gerne. Jeg synes, det er tilfældigt, og derfor helt korrekt, at der ikke bliver fløjtet for et frispark. Men det er de her chancer, man skal score på, hvis man skal gøre sig håb over at vinde en DBU-pokalfinale. Man får det afslutning, som ikke er god nok for Hani Mukhtar. Ja, afleveringen fejler vi, og så er ikke noget, det er jo hovedstødigt for Hani Mukhtar, som bare holder hovedet på. Aftens tilskuertal har vi også fået 31.027 til stede til opgøret her. At der ikke er flere, det skyldes, at Silkeborg ikke kunne stille deres kontingent af billetter, og derfor så at tribune afsnittet over deres fans helt tungt. Ellers havde vi også været flere, det er helt sikkert. Brøndbys fans, der ikke fik lov til at købe de billetter, fordi man simpelthen ikke ville have rent sikkerhedsmæssigt, at de skulle stå oven på Silkeborgs fans. Ja, det er jo forståeligt nok, men jeg tænker bare, at hele øvre ben må det jo nærmest være dernede, at hvorfor får man ikke solgt det til nogle børnefamilier eller et eller andet? Det havde i hvert fald også været en mulighed, men ja, udmærket indlæg fra gamle by. Når man formoder, der ikke er så meget ballade med dem. Nej, man skal aldrig sige, at vi er på Østerbro. Der kan godt være en kort lunde indimellem. Samme sted. Saltpester. Kasper Fisker, jeg er svært ved at se, men lad mig se det i en lang kommentar, så jeg kan ikke se, at Fisker, han skulle have gul kort på den der.